charismatic. Hej alle sammen. Varme hilsner til jer alle. Vi er meget glade for at være tilbage med et nyt afsnit. Hos Karismatikere arbejder vi døgnet rundt for at skabe indhold, der virkelig er nyttigt for jer. Mere end 50 personer bidrager med omhu og præcision gennem vores netværk af kanaler, så I får den bedst mulige oplevelse. Hvis I nytter dette indhold, så del venligst videoen med andre. Denne lille handling hjælper programmet med at nå ud til flere mennesker og giver os energien til at fortsætte stærkere og bedre. Skal vi begynde? Lad os komme i gang. I dag dykker vi altså ned i noget ret provokerende materiale. Du har sendt os nogle kilder om 7 såkaldte machiavellistiske love, der i al hemmelighed skulle styre vores liv. Præcis. Og missionen er vel at afdække det her skjulte operative system bag de menneskelige hierarkier, som kilderne taler om, og finde ud af, hvad du kan bruge det til. Helt sikkert. Og vi skal nok være ærlige fra starten. Den centrale idé i det her materiale, den er ret brutal. Den siger, at verden, den fungerer ikke primært ud fra moral. Nej. Den fungerer ud fra magt, frygt og ren egeninteresse. At forstå de her kræfter er ikke det samme som at bifalde dem, men det er det første afgørende skridt til ikke at blive deres offer. Lige netop. Formålet her er jo ikke at dømme principperne. Det er at forstå dem, som de bliver præsenteret i dine kilder. Vi skal ligesom afdække, hvordan man ifølge den her filosofi går fra at være en brik i spillet, til at blive den, der kan se hele spillebrættet. Så lad os komme i gang. Ja. Første lov. Den handler om noget, kilden kalder værdiens økonomi. Ja, og den er helt fundamental. Loven siger, at knaphed skaber værdi. Kilde bruger en ret skarp analogi. Okay. Tænk på vand. Det er livsnødvendigt. Men fordi det er overalt, er det jo næsten gratis. Det bliver sjældent værdsat. Diamanter er funktionelt set unyttige sten, men fordi de er sjældne. Så er de ekstremt eftertragtede. Præcis. Den samme logik gælder for mennesker. Så det er en grundlæggende fejl at være konstant tilgængelig. Altså at svare på en mail med det samme, altid tage telefonen, altid sige ja. Det devaluerer en. Præcis. Når du altid er til stede, bliver du som vand en selvfølge. Noget, man bare forventer af dig. Men i det øjeblik, du strategisk trækker dig tilbage, skaber du tomrum. Okay. Og det er her, psykologien bliver interessant. Kilden kalder det katten og snoren-teorien. Hvis en snor ligger stille, mister katten hurtigt interessen. Ja. Men hvis du begynder at trække den væk, så jager den instinktivt. Vi mennesker er programmeret på præcis samme måde. Vi jager det, der undviger os. Og det der tomrum, man efterlader, hvad sker du med det? Bliver folk ikke bare irriteret? Det skulle man tro, men nej. Andre mennesker skynder sig at fylde det, og de fylder det med nysgerrighed, interesse og fantasi om dig. Hvorfor svarer han ikke? Han må have travlt med noget vigtigt. Hun må have et spændende liv, siden hun sagde nej. Lige præcis. Dit fravær tvinger dem til at investere mentalt i dig. Det er en fascinerende idé i en verden, der jo konstant belønner hurtig respons. Kilden kommer med et meget konkret råd til at starte. Reducer din tilgængelighed med 20%. Det er et startpunkt. Det handler ikke om at blive en eneboer. Det handler om at stoppe med at dele sig selv ud som gratis flyers på et gadehjørne. Okay, så den første lov handler om at styre sin tilstedeværelse. Men den anden lov, du har markeret, den ser ud til at handle om at bygge en dybere indre værdi. Den hedder, vær aldrig helten, vær nødvendig. Ja, og det er et skift i fokus. En helt bliver fejret for at løse et akut problem, men bliver ofte glemt, så snart krisen er over. Nødvendighed er en helt anden og mere permanent form for magt. Kilden argumenterer for, at afhængighed er en stærkere kraft end kærlighed. Det lyder kynisk. Stærkere end kærlighed. Ja, fordi kærlighed, som kilden ser det, kan være flygtig. Den kan ændre sig. Men et reelt behov er grundlæggende. Det handler om at bygge relationer, hvor du er uundværlig. Okay, så på arbejdet for eksempel? På arbejde betyder det ikke bare at være god. Gode medarbejdere kan udskiftes. Det handler om at have en unik færdighed, som ingen andre har. Eller ejerskabet over den ene afgørende kunderelation. Du skal være den person, der får hele bygningen til at ryste, hvis du forsvinder. Og i personlige forhold. Det kan hurtigt lyde manipulerende. Det er mere subtilt, men princippet er det samme. Det handler ikke om økonomi, men om følelsesmæssig og psykologisk nødvendighed. Bliv den eneste, der virkelig forstår din partners dybeste ambitioner. Den eneste, der kan berolige deres specifikke angst. Præcis. Bliv den klippe af stabilitet, de ikke kan finde andre steder. Så er du ikke bare en partner. Du er en fundamental del af deres økosystem. Kildens opsummering er brutal, men skarp. En person kan forlade en, de elsker, for en, de har brug for.
men vil sjældent forlade en, de har brug for en, de blot elsker. Lige præcis. Det er forskellen på at være tilbehør og være en del af selve fundamentet. Men det skaber jo en interessant spænding i forhold til den tredje lov, krigens tåge. For hvis du gør dig selv nødvendig, bygger det vel på, at folk kender din værdi. Men den her lov argumenterer for det stik modsatte. Du skal skjule dine intentioner. Det er en fremragende pointe. Spændingen er helt reel. At være nødvendig handler om din funktion. At skjule dine intentioner handler om din strategi. Okay. Du kan sagtens være kendt som den undværlige IT-ekspert, men ingen behøver jo at vide, at dit egentlige mål er at blive CTO. Kilden peger på 3 faldgrupper ved at være en åben bog. Lad os tage dem en af gangen. Hvad er den første? For tidlig belønning. Forskning viser, at når du annoncerer et mål, jeg vil løbe et maraton, og folk klapper dig på skulderen, så frigiver din hjerne dopamin, som om du allerede har opnået det. Du får anerkendelsen uden arbejdet, og det dræber din motivation. Det kender man godt. Den anden faldgruppe. Du inviterer til sabotage. Din ambition er en udfordring af andres middelmodighed. Bevidst eller ubevidst vil de prøve at holde dig nede. De sår tvivl. Er du sikker på, at det er en god idé? Eller det lyder godt nok risikabelt? Forudsigelig. Og forudsigelighed er strategisk selvmord. Hvis folk ved præcis, hvad du vil have, så ved de præcis, hvordan de skal manipulere dig. De kan dingle guleroden foran dig. Lige præcis. Eller udnytte din frygt. Så hvad er modgiften, ifølge kilden? Bliv en lukket bog. Lad dine handlinger være din eneste erklæring. Kilden bruger et stærkt billede. Vær som hugormen i græsset, stille og usynlig, indtil du slår til. Tak fordi I har været med os indtil nu. Hvis dette har været nyttigt for jer, så send det nu til én person. Bare én deling motiverer virkelig vores team. Det bringer os til den fjerde lov, som måske er den mest ubehagelige for mange at høre. Loven om følelsesmæssig asymmetri. Den siger, at det er den, der er mindst engageret, der kontrollerer dynamikken. Det er en hård pille at sluge, fordi overinvestering, selvom det føles som kærlighed eller engagement, signalerer afmagt. Hvordan det? Når du konstant tjekker ind, analyserer den andens humør og bekymrer dig, udsender du en duft af desperation. Og den duft virker, paradoksalt nok, frastødende. Men er det her en strategi for et sundt forhold, eller er det bare ren og skær magtkamp? Hvor går grænsen? Det er det helt rigtige spørgsmål. Kilden argumenterer for, at det ikke handler om at blive følelseskold. Det er ikke et spil. Det handler om at udvikle en indre kerne af selvstændighed. En reel, autentisk evne til at give slip. Kan du uddybe det? Hvordan ser det ud i praksis? Forestil dig en vægt. Hvis den anden part læner sig væk, er den desperate reaktion at hoppe over på deres side for at trække dem tilbage. Ja, man jager dem. Præcis. Den stærke reaktion er at blive stående, du forbliver rolig, du lader dem mærke konsekvensen af den ubalance, de selv har skabt, og så flytter angsten sig pludselig fra dig til dem. Her bliver det virkelig interessant, for kilden fremhæver et mørkt paradoks. Folk tiltrækkes af dem, der ikke er brug for dem. Vi søger anerkendelse fra den, der er svær at imponere, som kilden siger. Du skal være villig til at miste forholdet for at kunne beholde det. Præcis. I det øjeblik, du er oprigtigt klar til at gå, fordi din selvrespekt er vigtigere, bliver du farlig, magtfuld og, ifølge kilden, uimodståelig. Okay, lad os gå videre til den 5. og 6. lov. Den 5. er kirurgens kniv. Den handler om at levere dårlige nyheder. Ja, og den siger, at når du skal afslutte et forhold eller afskedige en medarbejder, så er den venlige, langsomme tilgang den mest grusomme. Man trækker pinen ud. Det er tortur. Det skal gøres på én gang. Hurtigt, rent og beslutsomt. Som at rive en plaster af. Lige præcis. Og det står i skærende kontrast til, hvordan man skal give belønninger. Din tid, din opmærksomhed, det skal gives i små, velovervejede doser, så bliver det værdsat, men smerte skal leveres med et rent snit. Det giver den anden part værdigheden i en klar afslutning. Netop. Det leder så til den 6. lov. Tiltræk opmærksomhed for enhver pris. Det lyder som noget fra en reality-stjernes håndbog. Det kan det lyde som, men kilden er nådesløs her. Verden belønner ikke den bedste eller den dygtigste. Den belønner den mest synlige. Magt er i sin essens en performance. Så hvordan iscenesætter man sig selv uden at virke falsk? Det handler ikke om at lyve. Det handler om bevidst at kuratere sit image. Kilden nævner helt konkrete ting. Dit kropssprog skal signalere magt. Hovedet højt, rolige, bevidste bevægelser. Magtfulde mennesker har sjældent travlt. Præcis. Og din tale skal være fri for fyldord som og undskyldende fraser. Du siger ikke undskyld, må jeg lige spørge. Du siger, jeg har et spørgsmål.
Og så er der mystikken. Ja, skab en aura af mystik. Vær ikke den, der deler alt. Den slags gennemsigtighed er banalitet. Lad folk spekulere lidt. For hvis du ikke definerer dit eget image, kan du være sikker på, at dine fjender vil gøre det for dig. Hvilket bringer os til den 7. og sidste lov, som kilderne kalder den ultimative mesterdisciplin. Mestringen af timing. Ja, for alle de andre love er jo værdiløse uden den her. Kilden beskriver amatøren som en, der altid har travlt. Reagerer på alt, svarer på enhver provokation. Og den travlhed signalerer mangel på kontrol. Netop. Tålmodighed er et aktivt våben, ikke en passiv dyd. Kilden bruger den perfekte analogi med løven på savannen. Okay. Løven sprinter ikke efter enhver gazelle, den ser. Det er spild af energi. Den ligger stille, observerer, sparer på energien og venter på det ene perfekte øjeblik, hvor byttet er sårbart. Først der angriber den. Så for os mennesker handler det om at lære at sidde med spændingen, at undertrykke den impulsive reaktion. Præcis. Når nogen fornærmer dig, er din første impuls at slå verbalt tilbage. Mesteren af timing venter, ser på dem, lader stilheden blive ubehagelig. Når du modtager et jobtilbud, er impulsen er at sige ja med det samme. Ja, af frygt for at miste det. Mesteren af timing siger, tak, jeg vender tilbage til jer. Ved at kontrollere timingen, kontrollerer du i sidste ende resultatet. Så for at samle op, disse 7 love udgør et skjult regelsæt for magtdynamikker. Et regelsæt, de færreste kender, men som alle ifølge dine kilder er underlagt. Og det rejser et afgørende spørgsmål, som en af kilderne stiller direkte til dig. Hvem lærte dig de regler, du lever efter i dag? Var det folk, der ønskede, at du skulle blive magtfuld, eller folk, der ønskede, at du skulle være lydig? Kilden argumenterer for, at samfundet systematisk lærer sig at være forudsigelige, ærlige, hårdt arbejdende. Hvorfor? Fordi får er nemme at kontrollere. Det efterlader dig med en provokerende tanke at tage med herfra. Nu hvor du har fået et indblik i de her principper, hvad er så den ene lille ting, du kan gøre eller bevidst undlade at gøre i morgen for at teste en af lovene? Måske venter du en time med at svare på den der besked for at teste knaphedsprincippet. Måske holder du munden lukket om din næste store plan. Kilden understreger, at viden uden handling er meningsløs. Den virkelige test ligger i udførelsen. Tak fordi I var med os helt til slut. Hvis dette afsnit var nyttigt for jer, så giv et like, efterlad en kort kommentar og del det med nogen, der kunne have glæde af det. Hver deling hjælper flere mennesker med at finde os. Og glem ikke at blive ved med at abonnere på Karismatik. Det bedste er stadig på vej. Vi ses i næste afsnit. Bliv ved med at være karismatik. Charismatic.